Der gik et par måneder, før folk fandt ud af, hvem vi var og hvor vi lå henne. Men nu har vi en rigtig pæn omsætning hver dag. Der skal mange penge til, når vi sælger 20-25 kroner. Der skal mange ekspeditioner til. Men vi ligger over budget. Det er vi meget, meget glade for. På Diablo. I morgen kan Møderhjælpens forretning ved Banegårdspladsen i Svendborg fejre et års fødselsdag. Og her til morgen tager vi forskud på glæderne. Dorte Ingemann Bang, du er fra Møderhjælpen i Svendborg. Godmorgen og velkommen til. Jo, tak skal du have, Daniel. Og noget af det, jeg synes er så imponerende, det er det her kæmpe netværk, der står bag forretningen. Jeg er jo med min kone og min datter ofte nede at handle hos jer, og det virker som om, I hygger jer rigtig meget i forretningen. Ja, det er i den grad. I var 47 frivillige, da I startede, og der er enkelte, der er flyttet, men der er ikke nogen, der som sådan har forladt gruppen? Nej, altså dengang vi startede op, var vi jo meget, meget spændt på at se, om vi kunne få de frivillige, der skulle til, så vi kunne have en rimelig åbningstid. Og når vi sagde rimelig åbningstid, så var det måske 2/3 af, hvad de andre butikker i byen havde åbent. Men vi har fuld åbningstid. Vi har også åbent hver evig eneste lørdag. Og vi har 27, der er tilknyttet butikken, og 20, der er tilknyttet vores aktiviteter. De 27 butikken, de har faktisk været med mere eller mindre lige fra starten. Et år. Hele tiden, der har været et par stykker, der er flyttet på grund af børnebørn. Så det sker jo en gang imellem. Og så udviser de en loyalitet, som siger Sparto. Altså, det er helt fantastisk at være der. Og det er rigtigt. Når man kommer ind i den her butik, der er rart at være. Der er en god atmosfære. Der er ordentligt at kigge på. Det er overskueligt, og det er nogle gode varer, at vi har. Så de to ting har jo så egentlig også gjort, at vi er blevet kendt. Der gik et par måneder, før folk fandt ud af, hvem vi var og hvor vi lå henne. Men nu har vi en rigtig pæn omsætning hver dag. Der skal mange penge til, når vi sælger 20-25 kroner. Der skal mange ekspeditioner til. Ja. Men vi ligger over budget. Det er vi meget, meget glade for. Ja, I er faktisk meget over budgettet, ikke? Ja, det gør vi. Vi ligger omkring 28% over budget. Så det er rigtig, rigtig flot. Det havde vi ikke på nogen måde håbet på. Og det er jo også vores frivillige, men det er i den grad også de donationer, vi får ind, fordi det er vigtigt. Nu kommer du ned og handler, og vi har jo mange, der kommer ned og handler, og så ser vi dem igen, når børnene er blevet lidt større. Så kommer de med tøjet igen, fordi det ved du, helt små børn, de slider det ikke ret meget. Når det bliver lidt større, så er det lidt svært at blive ved med at genbruge. Så dem ser vi igen, og vi har faktisk nogle faste mennesker, der kommer og afleverer. Nu er det snart efterårsferie, og der er vi helt sikre på, at efter efterårsferien, så får vi en masse legetøj ind. For det er der, at far, mor og børn, de rydder op på børneværelset. Og så er der nogen, hvor bare per automatik, så kommer det ned til os. Så de ting kan vi ikke undvære. Dem skal vi blive nødt til at pleje, og det gør vi også. Vi skal tale lidt mere om, hvad pengene, der så kommer ind, og det overskud, der er i Møderhjælpens forretning, hvad de går til. Og så også om det her med, at der er energikrise, og jo altså også inflation i Danmark, om det gør noget for efterspørgselen på at købe ting hos Møderhjælpen. Men inden da er der lige først god musik fra 21 Pilots. Nu er klokken blevet 9:10, og her er nummeret Shy Away. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet af Dorte Ingemann Bang, der er fra Møderhjælpen i Svendborg. Og det er i morgen. I har et års fødselsdag. Tillykke med det. Jo, tak skal du have. Jeg har lavet som om, det var et par måneder siden, vi havde dig i studiet, og du fortalte, at I skulle åbne. Ja. Det har jeg også, og samtidig synes jeg også, det er flere år, for der er sket så mange ting. Der er i hvert fald sket rigtig meget i verden, siden I åbnede. Der er energikrise, krig i Ukraine, inflationer osv. Er det også noget, I kan mærke i Møderhjælpen? Ja, det kan vi. Vi kan mærke det generelt. Vi kan også mærke det lokalt. Vi kan mærke, at der er mange flere, der søger på vores aktiviteter. Vi kan også mærke, at der er mange flere, der kommer ind til os og snakker om de landsdækkende større aktiviteter, hvordan man søger på det. Og der kan vi så hjælpe med at udfylde de skemaer, og at de kommer fra Svendborg. Og så er det egentlig vores landsorganisation, der går ind og kigger på de der lidt større, lidt mere pengedonationer hos os. Vi giver ikke penge, men vi kan give hjælp til så mange andre ting. Men det kan vi, og vi kan mærke det i vores butik. Vi kan mærke, at folk er generelt meget mere bevidste om, at de kan få noget, der er lidt billigt. Ja. De er stadigvæk bevidste om det bæredygtige, men prisen begynder sådan ligesom at vægte en lille smule mere. Så jo, vi kan mærke, at det er en anden målgruppe, som vi ser. Det kan godt være dem, der har kunnet klare sig selv for en løn som socioassistent og alene med et eller to børn. Det kniver lige pludselig, og det gør det jo for alle. Så det er jo noget, vi snakker meget om.
hvad vi kan gøre, hvordan vi kan gå ind og give lidt luft i tilværelsen. Der vil jeg sige, at der butikken er jo med til at generere nogle penge til det her. Og der har vi nogle tilbud, som man kan komme til. Man behøver ikke at melde sig til. Hver onsdag, der kan man komme op i Jægermarkens beboerhus, hvor vi har en babycafé. Der er nogle værter, som laver noget kaffe og smører noget mad og hjælper folk til at rette. Og så er det meget ofte, er der et tema. Og det er en professionel, det kan være en professionel sundhedsplejerske, fysioterapeut eller whatever, som kan fortælle lidt om barnets udvikling. Så kan man sige, at jeres navn Møderhjælpen, det er jo i virkeligheden lidt misvisende, fordi altså, som det er nu her i 2022, der er jeres indsatsområde jo hele familien. Ja, det er rigtigt. Og I har også noget kun for os mænd? Ja. Fars lejestue? Det er rigtigt. Og du sidder selv, det er jeg far, ikke også? Jo, men det er rigtigt, at fars lejestue er egentlig opstået af noget uden for Møderhjælpen, hvor vi blev bedt om at være tovholder på den og har voldsom succes. Den holder til op i noget, der hedder Det Røde Hus. Det er en sidevej til Christiansvej. Ikke? Sådan, det er, hvor de nye boliger er. Der ligger lige sådan fuldstændig akavet et rødt hus ved siden af. Og der er vi hver onsdag. Og det er kun for mænd. Det er mænd, der laver kaffe deroppe, det er mænd, der sørger på arrangementer, og det er mænd, der kommer der. Og så er der jo også mulighed for at få et måltid mad for dem, der har en hård hverdag. Det kan, det kan være økonomien, der presser dem, det kan også være sygdom i familien eller noget andet. Ja, lige præcis. Der har vi noget, der hedder måltid. Og det kører vi primært en gang om måneden, og det foregår også op i Jægermarken, op i deres beboerhus. Og nu har jeg nævnt det to gange, og det er, fordi vi har fået et fantastisk godt samarbejde med beboerforeningens sociale afdelinger, så de skaber også et netværk for os, så når vi ved, at vores målgruppe i hvert fald får at vide, at det her det foregår. Så vi er sikre på, at vi rammer dem på den måde. Det har været helt fantastisk. Vi elsker at fejre her på Diablo, og det er jo altså i morgen, at Møderhjælpen kan fejre et års fødselsdag for forretningen ved Banegårdspladsen. Men hvad kommer så til at ske i morgen? Det skal vi tale om lige om et øjeblik. Inden der er lige god musik her fra CeeLo Green. Klokken er blevet 17 minutter over 9. Her til morgen har vi sådan taget lidt forskud på glæderne med fødselsdagsfesten i morgen for Møderhjælpens butik i Banegårdsbygningen i Svendborg. Jeg besøger studiet af Dorte Ingemann Bang, der er fra Møderhjælpen, hvor det jo altså går fantastisk. I 8 års fødselsdag, og det er gået over alt forventning. I ligger 28% over, hvad der var budgetteret. Ja. I alle andre forretninger vil man have hænderne højt over hovedet. Det tænker jeg, I også har, fordi det jo giver jer mulighed for at hjælpe en masse, ikke? Jo, det har vi der. Det er, jeg vil igen sige, at det er alle de gode frivillige mennesker, vi har omkring os, som gør, at vi kan gøre det på den her måde. Det går ikke af sig selv. Det er hårdt arbejde, og det er en loyalitet, og det er en glæde, og de nyder at være der. De nye udfordringer. For mange af dem, som vi har, det er jo nogen, der kommer fra omsorgsfagene. De har aldrig prøvet at stå i en butik. De har aldrig prøvet at betjene kasseapparat. De har aldrig prøvet at prismærke. De synes, det er så hammerspændende. Og så samtidig kan de godt lide at snakke med mennesker. Så den der udstråling og den der ordentlighed gør jo, at vi kan have det overskud. Og i morgen, der tænker jeg, at de fleste frivillige vil møde op mellem kl. 14 og 17. Der er nemlig fødselsdagsfest. Hvad kommer der til at ske? Jamen, der kommer til at ske det, at der kommer noget musik udenfor. Vi håber på, at hver dag bliver lidt bedre, end det er i dag. Og så kommer der en klovn, og så kommer der noget tryllekunst, og så kommer der noget konkurrencer, som er hemmeligt. Og så er der noget historiefortælling, og det glemte jeg lige at sige, det har vi faktisk den sidste lørdag i hver måned, der biblioteket anbefaler månedens bog, og så er der højtlæsning i butikken for børn, og så kan forældrene gå rundt og bruge penge. Og så er der kaffe, og der er kage, som Turebæren har sponsoreret, og der er popcorn og juice, som Føsex har sponsoreret. Og så er det jo at gå og snakke med hinanden, og så selvfølgelig få nu brugt den der MobilePay og jeres dankort rigtig godt, og der er faktisk 50% på varerne denne. Vi glæder os, vi gør det her for at fejre os selv, men også for at sige tak til alle svendborgensere, sige tak, fordi I kommer i vores butik, til alle I gode mennesker, der kommer og donerer tøj. Alt det, som vi tjener ind på det, det går jo til de aktiviteter, som jeg har snakket om. Plus, at vi jo også laver noget specifikt om sommeren. Så uden ja, så havde vi ikke haft 28%. Så havde jeg måske stået og have sagt noget andet i dag. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig, rigtig dejligt at høre. Og især det her med, at den måde, det fungerer på, nærmest som sådan en byttecentral, hvor der så samtidig også falder lidt af til at kunne hjælpe i Møderhjælpen.
Jeg har været nogle gange, hvor der kommer nogle folk med sådan en tøjsæk og siger, ja, det købte jeg for et halvt år siden, nu kan I få det igen, ikke? Ja, og vi ved også, at efter efterårsferien får vi noget legetøj ind, fordi der har man ryddet op på værelserne. Det er i morgen mellem kl. 14 og 17, at der er fødselsdagsfest, et års fejring hos Mødrehjælpen. Det er butikken i Banegårdspladsen i Svendborg. Og hele dagen er der 50% på hele butikken. Der er lige noget med sådan noget varer, noget garn, ikke? Ja, vi har noget, der her fra barn til garn, og der har vi faktisk, skal jeg også huske, vi har nogen, der sidder og strikker til os, og det er ægte varer, det er ikke akryl, det vil vi ikke have. Det er nogle opskrifter, som Mødrehjælpen giver dem, og så kommer de ned og donerer det til os. Det er ret dyrt, men når man køber det, så skal man huske på, at det er en donation til butikken. Det går rent ind som donation og ikke som indsigt. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak for dit virke og din indsats, og tak fordi du kom her til morgen og fortalte om det. Så have en rigtig dejlig fest i morgen. Jo tak, og tak fordi jeg måtte være her. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.